starter det anti-øverst på knæet. Vi har quadricepsscenen deroppe, og så har vi i området hernede det quadriceps fedtpude. Vi har den præfemorale fedtpude, og så har vi recessus superficialis, der kommer der. Og det er jo det der med, at når vi har knæet ekstenderet, så vil recessionen, hvis der ikke rigtig er noget væske i, vil være meget flad og ikke ret tydeligt. Hvis vi så flekterer, hvis du prøver at flektere, så vil man mange gange kunne se, at der kommer, især hvis der er lidt væske i knæet, at den bliver lidt større. Og der er ikke så meget her. Det går ikke sådan begge. Nu får vi faktisk spise lidt ud. Ja. Men der kommer faktisk det bedste op. Er det for meget? Sammenlignet modsat side. Er det skorstensnæ, Jens? Jeg vil sige, det er for meget. Jens. Jens er der en skorstensnæ der. Okay, så det giver for mig. Du opererede tidligere der. Ja. Jeg husker, så er der sådan en anden seriøs. Så det er for meget, når man ser det op på den måde der. Kom lige med den anden side. Det er for meget. Vi prøver at bøje. Dernede omkring igen. Vi har recessen der, og vi har fedtpuderen omkring. Det er præfemoral og quadricepsen. Så kører vi ned. Det er på patella. Så det er med at køre sweep over patellakanten for at se, om der skulle være noget i forhold til cortex. Og igen, vurderer også senestrukturen op oven